Velkommen til Planteguruen. I dette afsnit hedder det Mod diktaturtilstanden. For det er nemlig den vej, det måske går, hvis ikke du gør oprør i tide. At der selvfølgelig også er autoritetskritiske og decentralistiske bevægelser så småt på veje, det er jo kun godt. Fordi at det repræsentative skendemokrati, det er altså for at sige livet noget, som folk sådan er på vej til at blive træt af. Så skal det gå imod mere demokratiske eller mere diktatoriske tilstande. Det er det, der er spørgsmålet. Vi starter med for eksempel sådan noget som terrorlovgivningen. Terrorlovene kom jo, da det var, at 11. september 2001 indtraf. Terrorlovene er faktisk sådan sat op, at vi er ude i noget, som der er sådan lidt gråzoneagtigt. Selvfølgelig er det da vigtigt, at man får bremset terrorister. Men alligevel så er det sådan, at man kan bremse folk fra noget, før at de egentlig har gjort noget. Og selvom at man selvfølgelig skal forebygge og også bremse, jeg er jo ikke tilhænger af, at man bare skal lade folk begå terror eller noget, så er det stadigvæk et farligt redskab i magthavernes hænder, som er i grænseområdet, hvor man faktisk egentlig sådan er blevet skyldiggjort, inden at man overhovedet har gjort noget. Også selvom at man har været tæt på at gøre noget, hvilket man selvfølgelig ikke skal. Overvågning er der også kommet meget mere massivt med tiden i forbindelse med terrorattentatet 11. september. Der var det, at de så deres snit til at benytte sig af salamimetoden. At det nok delvis kommer af sig selv, og delvis er noget, som nogen bevidst synes, at de vil være med til, at nogen måske er magthavende, som der ubevidst har en mekanisme, som der gør, at de... At de går med til det, det er jo, hvad det er. Men altså, det er jo taget fuldstændig uanede højder. Udover at der er kommet meget mere massiv overvågning af mobiltelefon, aflytning og kameraer i offentligheden, så er vi også begyndt at få overvågningskapitalisme som næste skridt. Og så tænker man sådan, hvor i alverden kom den fra? Hvad skulle den have med noget som helst at gøre med sikkerhed i forhold til at forebygge terrorattentater? Det kom jo i forlængelse med, at alt det lovgivning om overvågning fra statens side indkom Big Brother. Og så kommer lige pludselig kapitalismen og begynder at overvåge folk med den såkaldte overvågningskapitalisme. Efter det begynder de på sådan noget som sprogcensur. Nu må du ikke længere sige et eller andet ukvemsord, eller et andet ukvemsord, eller et tredje ukvemsord, og så videre derudaf. Og sprogcensur, det bliver pakket ind i sådan noget, som er sådan blødt. At vi skal til at tale pænere til hinanden. Og selvfølgelig, så er det jo fint nok, at folk gerne vil have, at man skal tale pænt til hinanden, når det er, at folk fortjener det. Og jeg er jo også mod diskrimination. Men det, som der er med det, er, at det er igen et redskab i magthavernes hænder, at benytte sig af sprogcensur. Fordi hvad bliver så det næste? Hvad for noget andet censur kommer der så? Hvad for noget andet sprogcensur? Hvad tager det ene efter det andet? Ligesom med overvågningen, der startede med at være staten, og så kom overvågningskapitalismen lige pludselig. Her for noget tid siden var der også noget i forbindelse med, at Dansk Journalistforbund frygtede en dom over udleveringen af WikiLeaks' stifter Julian Assange, som et statueret eksempel. Man taler om 175 års fængsel for at lægge vigtig viden. Hvordan kan det forsvares, at man vil, at man simpelthen vil gøre det, at man giver en mand en dom på måske 175 år i USA for at have lavet vigtig viden, vigtige dokumenter
whistleblowing og sådan noget. Det er ikke noget, der skal forbydes. Det er noget, der skal komme mere af, fordi vi skal have noget mere gennemsigtighed i samfundet, så vi kan se, hvad for noget rådenskab og korruption, som der eksisterer i magtsystemet. Ja, og så har, hvad hedder det nu, VK-regeringen, som vi ikke længere har mere. Den har på et tidspunkt også været med til at fortsætte med at eksportere overvågningsteknologi til diktaturstater. Så de er ikke kede af det, vel da. Og det er også sådan et mørkt emne at komme ind på. Men det er der så mange, der ikke tænker over, simpelthen eksporterer overvågningsteknologi til deciderede diktaturstater. Det er eddermame godt nok noget underligt noget, som markedet kan finde på, og magthaverne inde på borgen. Dagbladet Arbejderen, som er kendt for at være en kommunistisk avis, den har jeg selv benyttet mig af en del gange og haft tiltro til, er også begyndt på sådan nogle underlige tendenser. For eksempel så har de kommet med en taknemmelighedsartikel for noget tid siden omkring, at det positive ved elever, som der bedre kan, eller bedre rustet, eller på en eller anden måde, er bedre, hvis det er, at de udviser taknemmelighed. At taknemmelighed er vejen frem. Men sig mig engang, hvordan kan taknemmelighed være vejen frem i det samfund, vi har i dag? Det er jo ikke i overensstemmelse med marxismen, altså kommunismen, at man skal være taknemmelig under kapitalismen. Det kan kun det der sådan taknemmelighedshaløjser, som er sådan noget, der lugter lidt af noget ydmyghed, lidt for meget ydmyghed på en kommunistisk avis. Det kan kun være noget, som der kommer fra, lidt for meget over østpå i Asien. Jeg tænker noget med noget Kina måske. Og der er jo ikke så meget andet tilbage at sige, at sådan noget som Svoboda i Ukraine, det er et vaskeægte fascistparti. Og det er ikke sådan et plastikfascistisk parti, det er et vaskeægte fascistparti med skrårammer hele dytten, som der har fået en god slat stemmer i Ukraine. At vi ikke kommer udenom, at vores fjender, Putin, selvfølgelig har overdrevet det der. Selvfølgelig har han overdrevet, at der skulle være nazificering, altså at Ukraine skulle have nazistiske tilstande. Det er alt for overdrevet. Men vi kommer ikke udenom, at Vesten lukker øjnene for de nuancer, at der rent faktisk er en reel fare, hvis vi bor der i Ukraine. Og så generelt så har vi også noget som grænsefascistiske bevægelser som Front National og Gylden Daggry her i Vesten, som egentlig er det, vi kan kalde for normaliseringen af det yderste højre. Og det yderste højre, det er at blive autoritært. Og det er en glidebane. Så samlet set, terrorlovgivningen i grænseområdet, eller hvad man kan sige i gråzonen, mere overvågning fra staten og overvågningskapitalisme, sprogcensur, og så et historisk statueret eksempel med Julian Assange, som Dansk Journalistforbund var bange for, var et udstationeret eksempel for at lukke munden på mere på journalister og stramme deres ytringsfrihed, og at det jo også er en dom rettet imod trussel mod whistleblowing, som er gennemsigtighed. En taknemmelighedsartikel hos Arbejderen. Overvågningsteknologi eksporterer til diktaturstater. Og normaliseringen af det yderste højre. Det kommer i skiver, som man siger om salamimetoden, der er historisk veldokumenteret. Salamimetoden er blevet brugt mange gange før, og det historiske
Belæg for den er, at den f.eks. blev brugt, det er bare et sted, i Nazi-Tyskland, hvor man havde planer, bevidste planer om, at jøderne skulle udfases til at blive mere og mere noget i yderkanten, som folk skulle blive mere og mere ligeglade med alle mulige forskellige særlov, og så sidst er de så ligeglade med jøderne, og så lægger man ikke mærke til, at de forsvinder, for så er gaskammeret kommet. Og det var bare et historisk belæg, et eksempel i historien på salamimetoden. Og det er bare sådan, det kører. Det kører bare mod diktatur, mod diktatur, mod diktatur, medmindre at vi griber chancen for de decentrale bevægelser og kan bevare og skabe mere frihed, retfærdighed og anstændighed. Tak. Gå ind og giv en donation til DK Docs TV. Gør det, fordi at det er vigtigt at støtte uafhængigt og kritisk journalistik